Det er den 1. december, og der er kommet snestorm i Danmark. Så det er jo det helt perfekte tidspunkt at teste udstyr på. Fordi om 2 måneder, så skal Signe op på toppen af Kilimanjaro. Og jeg skal have vores kameraudstyr med og filme turen op på toppen af Kilimanjaro. Er jo rigtig mange højdemeter, så det er jo fint at træne noget højde. Og det kan man gøre her på Eternit-trappen, som er en rigtig væmmelig bandit, når man skal gå den flere gange. Det er jo vejr som præcis det her, vi kan risikere at blive udsat for, når vi kommer ned og skal gå det sidste stykke op på bjerget. Så det kan nærmest ikke blive mere realistisk, end at teste det på den her måde. Hele Aalborg indhyllet i sne, og det blæser. Normalt så vil vi jo arbejde med sådan en stor skulderbåret kamera, men fordi luften er så tynd de sidste dage, vi er deroppe, så handler det om at være så let som muligt, så jeg tager det mindste kamera med, vi har. Og jeg har også sparet stativet væk. Der er en af mine vandrestave af bygget, så den kan fungere som stativ. Og så sparer vi de normale mikrofoner væk, for så kan vi også spare hen ved 1 kilo i batterier til dem. Og så kører vi i stedet for med sådan nogle helt små, ultralette, trådløse mikrofoner her, som er med genopladelige batterier, så de kan lades direkte fra vores powerbank. Det handler om at gøre det så let som overhovedet muligt. Nu kan vi jo ikke regne med, at vi kan lade på solceller hele tiden. Solen skinner jo ikke altid. Så derfor så bruger vi også vindmølle, som kan lade vores store powerbanks op. Og den kan vi jo lige så godt få testet her i den hårde vind også. Fordi det blæser, og det stormer, og det er meget realistisk. Ja, der er nu gået et par timer her omkring trappen. Her har jeg fået testet vindmølle og kameraudstyr og mikrofoner. Og også fundet ud af, at jeg har nogle udfordringer. Så der er stadigvæk masser, der skal skrues på, inden vi er klar. Men fedt, at vi fik lidt hårdt vejr